så er vi på. En ny vingeøvelse her. Ja, det er godt kæmpet. Der er godt med vægt på igen nu. Han kæmper sgu godt. Ja, det er godt det der. To mere. Og en i straf. Ja, du kan godt køre tungere næste gang, kan jeg se. Det er godt nok det der. Ja, ja. Han prøver at snyde mig.